お兄ちゃん乗ったで、あれ。死ぬのが分かるね。はい。この、そしたら、竹が押すよ。せーの、座って。せーの、はい、竹押して。せーの、はい。せーの、座る。En god bane. Jeg skal lige prøve at svare den igen. Okay. Det kan vi have nu. Må jeg ikke gøre, Kona? Ja. Hvad er det? Må jeg ikke gøre, Kona? Skal jeg lige prøve igen? Det er jo godt. Har du filmet stadigvæk? Ja, jeg filmer stadigvæk. En gang til? Ja. Okay, go! Flot, en... Lise, skal du prøve? Til prøve!